Den 23. september i Amager Bio, der kommer Randers Panje til byen. Vi sidder i dag i Odense igen som sejrherrer. Om det er Skagen, om det er Aarhus, om det er Odense, eller om det er Amager Bio i København. POP, I siger, I laver den største fest, der er set i Danmark. Men I har glemt en ting. Vi har banket på døren, siden New de begyndte. Vi har været med, siden New begyndte. Og vi er Skandinaviens bedste tag team. Så når I lige tænker over det en gang til, så har vi sponsoreret Randers' nationaldrik, Trussi Juice, Luderbenzin, Mokai, hvad end I vil kalde det. Vi skal nok vise jer, hvem der kan power up. Så den 23. Amager Bio, Benny Barkus og Vegan. Jeg håber, I er klar. Vi håber, I er klar til fest, for tro mig. Det bliver vildt. We'll bring the party to you.